Jeg har købt UFC samlekort for fucking mange skies, for at du ikke behøver at gøre det. Jeg har allerede åbnet halvdelen af pakken. Sidste gang, der pakkede jeg ham her, Sean Silva, med autograf, Future Stars, autograph card. Jeg tror godt, den kan blive mange skies en dag, vi håber. Og så fik jeg også alle mulige andre specielle kort. Anyways, vi har halvdelen af pakken tilbage. Og der står, når man køber den store her, at man har garanteret 2 kort med autograf. Indtil videre har vi kun fået 1, så vi håber at kunne få en mere. Vi lægger ham der, så han lige kan ligge og flex lidt. Første pakke, let's go. Lad os lige få en autograf mere. Eller sådan et nummerkort. Sådan noget ordentligt sjældent. Det er et 1 ud af 1. Det mest sjældent overhovedet. Ilias Topuria eller sådan noget. Young Leash. Muhammad John et eller andet. Han er rimelig hype, ham her. Ham synes jeg var meget sej sidste så om. Lona Kavanagh. Flyweight, men rimelig badass. Ikke noget specielt kort, men Max Holloway, ham kan vi godt lide. Han smasker jo formentlig McGregor her om ikke så længe. Okay, endnu et stort navn. Sean O'Malley. Og jeg slapper af, det er jo alle stjernerne nu. Corey Sandhagen. Okay, specielt kort her. Jeg er ikke så fan af hende, men All Action. Macy Barber. Macy Shearson. Nå, stadig ingen autograf. Vi kører videre. Stadig bare et almindeligt kort, men der har vi ham jo. Mr. Ilia Topuria. Så har vi både fået ham og hans bror. Belal Muhammad. Jeg synes, folk hater for meget på ham, faktisk. Det første, vi ser med bæltet. Zhang Weili. Rosse. Mariscal, eller sådan noget. Nassim, et eller andet. Mr. Khamzat Chimaev. Jeg synes, det var lidt synd for, om man tager bæltet til Strickland. Fordi han gasser for hårdt. All Action, Derek Lewis. Og den sidste, sådan negativ med Ming Yang Shang. Altså, skal man bare putte alle kort i plastik egentlig? Jeg ved det ikke rigtigt endnu. Sådan, om man bare er ligeglad med alle de der almindelige kort, eller man bare putter alle sammen i plastik. Jeg føler, jeg har lyst til at putte dem alle sammen i plastik på en måde. Hvem fanden vil jeg? Jeg vil gerne have Poatan. Det jeg kan godt mærke, jeg vil gerne have Alex Pereira. Selvfølgelig helst med autograf eller et eller andet hjernedødt, men jeg vil gerne bare have hans kort, kan jeg godt mærke. Ham har vi fået i den forrige video, sådan en special udgave. Arman Tsarukyan, Mario Pinto, Nasruddin Imavov, Wang Kong, Tom Nolan. Hey, et specielt kort. Det er dog ikke med autograf. Pantoja. Og hvad står der? Nummer 18 ud af 25. Så ser han rimelig bad ud med solbriller på og sådan noget. Den må vi jo hellere lige putte i plastik. 18 ud af 25, det føler jeg meget godt sådan. Så er det sådan okay sjældent. Tror jeg, han kan vinde bæltet igen fra Joshua Van. Det skulle lidt i tvivl. Så en special mere. Sharp Bullet igen. Og så et eller andet distance. Hvad står der? Striking distance. Og så har vi en mere med Sean Silva. Så nu har vi både autografen og et eller andet glimmerudgave af ham. 3 pakker tilbage. Islam Makhachev. Manel Kappe. Dione Barbosa. Mosa Evlov. Hey. Justin the Highlight Gaethje. Let's go. Hey. Et specielt kort mere. Nummer 47 ud af 99. Diego Lopez. Den er fed nok, Diego Lopez. Jeg kan godt lide det der grønne design. Ramazan. Et eller andet. Striking distance. Og så er der et eller andet glimmerkort her til sidst. Esteban Radibovic. Nu skulle vi gerne få det der autografkort lige om lidt, tak. Altså, jo. Sean Silva, han er da meget sej. Men at give små 2 løg for hans autograf, det ved jeg nu ikke lige. Okay, 2 pakker tilbage. Stiller vi lige Sean Silva her for good luck. Kom nu med noget fedt. Et eller andet 1 ud af 1 kort. Man kan få nogle virkelig sjældne nogle. Jeg læste, at det dyreste kort, der er blevet solgt overhovedet på auktion, det var et kort med Ilia Topuria. Et eller andet meget sjældent kort for $100,000. Det ved jeg godt, det er jo ikke en skid i forhold til Pokémon-kort eller et eller andet, men stadig sygt mange penge. 500-600.000 for et UFC-kort. Daniel Marcos, Cody Steele, Brandon Royval. Hey. Ikke nogen speciel udgave, men Sean Strickland med bæltet.
Den er købt. Så har vi både Strickland og Khamzat. Mark Chowinski. Magomed Ankalaev. Et eller andet specielt kort med Khamzat Chimaev, middleweight. Lad os prøve at se, hvad der står bagpå. Det er også den, ligesom vi fik med Islam. 1986 udgave. Det sidste glimmerkort her. Irene Adele. Okay, nu er der en pakke tilbage. Og jeg har kun fået et kort med autograf indtil videre i den forrige video. Så det vil jo sige, at hvis jeg ikke skal være blevet taget i røven, så skal der være et autografkort i den her pakke. Kom nu UFC guys, giv mig Boatan eller Ilia Topuria. Adesanya. Kunne vi ellers tænke os. Dustin Poirier. Jeg ved ikke, om man kan få ham. Conor McGregor. Gerne have et eller andet rigtig fedt. Hvor man bare tænker, ja, hvor er det bare fedt, at jeg købt den her fucking dyre pakke med UFC-kort. Jackson McVeigh. Ciryl Gane. Malcolm Wellmaker. Chang Ho Lee. Alexander Volkanovski. Den tager jeg også gerne med autograf, hvis det er ikke noget problem. What the fuck? Den er her. Autograf. Okay. Skuffelsen er enorm. Cody Steele. Autograf. Who the fuck are you, man? Der står der bagpå her. Base card. Autograph. Hold kæft, mand. Hvem fuck er Cody Steele? Så er det et eller andet helt almindeligt kort med autograf på. Kunne det ikke lige have været sådan noget future upcomings, et eller andet nice? Nå, lad os lige tjekke ud Cody Steele ud. Jeg aner ikke, hvem fuck der er. Jeg håber, han bliver verdensstjerne. Jeg har fået hans almindelige kort jo, hvor jeg ikke vidste, hvem det var. Nå, lad os se her på Topology. Cody Steele. Okay, han er 95 og 31. Han har stadig et par år endnu. 8-1. Haft 2 kampe i UFC. Vundet en, tabt en. Og så haft en i Dana White's Contender Series. Okay, han har vundet en kamp på heel hook. Og så har han tabt på decision. Cody Steele. Jeg ved ikke, om jeg skal grine eller græde. Det er vel fedt nok at få et kort med Cody Steele. Altså, jeg er lidt mere hype omkring det her Sean Silva Future Stars kort. Det tror jeg, der er lidt mere sådan værdi, eller hvad man siger. Okay, min nye yndlingsfighter, det er Cody Steele. Jeg håber bare, han bliver den bedste fighter nogensinde. Future UFC champ. Kom nu. Ja. Cody Steele. Så har han også wrappet op i sådan en fin plastiklomme, eller noget sådan noget. Jeg læste, at man skulle købe dem her, for at passe godt på kortene. Cody Steele, den var lidt ærgerlig. Nå, vi følger op med endnu en speciel Diego Lopez. Nummer 33 ud af 50. Striking distance. Og det sidste kort af dem alle sammen. En anden glimmerudgave af Tim Elliott. Nå, det var slut på det hele. Var det pengene værd? Det tror jeg ikke. Jeg føler lidt, det var et gimmick. 2 autografer per pakke. Men du ved, så tænker man med det samme, ikke? Fordi Tom Aspinall og company der, de er på forsiden. Altså tænker man, at man får en autograf for en eller anden superstjerne. Faktisk ret nedad for alle de der sådan prelim fighters, fordi der er ikke nogen, der gider have deres autograf. Man vil jo have stjernerne, man vil have de kendte navne. Sådan at blive skuffet over for en UFC fighters autograf, det er også lidt mærkeligt på en eller anden måde. Men jeg har også fået alle de her andre specialkort. Jeg ved jo ikke en skid om det endnu, men der er i hvert fald 1, 2, 23, 24 andre specialkort har jeg fået. Den her er ikke nummereret, men Adesanya Big Ticket, den var fed nok. Leon Edwards nummereret. Diego Lopez nummereret. Felipe Lima nummereret. Og så Alexander Pantoja nummereret. Og den her, det er nummer 18 ud af 25, så det er nok den, der er mest sjældent af dem. Nå, hvis der er nogen af jer, der har nogle fede kort derude, så lad mig lige se dem. Og så tænker jeg, at jeg begynder at bruge nogle af de her kort som inspiration til at lave nogle videoer. Så prøver vi at dykke ned i nogle af deres yndlingsteknikker, nogle af de der UFC-fighter. Indtil da, så husk at træne hårdt, spise under 14 fucking af.